Her er der et sæt trykknapper, som skal sættes på en jakke for eksempel, og den har ligesom en under og en over. Underen sætter man i det nederste stykke, og denne her, den med tutten på her, den skal ligesom i det stykke, der bliver lagt ovenpå og lukket ned her. Så kan vi starte med at sætte den underste på, og der vil man jo nok tænke, at jeg kaster bare over det, men det ser jo meget smukkere ud, hvis man ved hjælp af en knaphulssilke, som kunne være sådan en her for eksempel, får syet det på med knaphulsting, fordi så bliver det en dekoration i sig selv. Og der kan man jo så også overveje, hvilken farve tråd man bruger. Nu har jeg her taget den røde, fordi det er den, der bliver mest synlig, men selvfølgelig ville det være smukt, at man valgte en, som jeg sagde før, enten en kontrastfarve, eller en, som ligesom går smukt ind i stoffet. Men vi starter simpelthen med at sætte den i her. Og så skal vi simpelthen have syet knaphulsting. Jeg kan meget godt lide at lige lave en enkelt, en der lige lukker sådan der først. Og så bagefter, så går jeg i gang med at sy knaphulstingene. Her ned. Og så om bagved sådan her. Og lukke den til. Og så sørg for at trække den ned, så ligesom stenene, lykken kommer til at ligge her. Så det som jeg også synes der er flot, det er at man har det samme antal sting hele vejen rundt, når man syr den fast. Hvis nu man for eksempel laver 4 på hver, ud over den som der bare lige er gået rundt, som var den første. Sådan der, så har jeg ligesom dem liggende sådan her. Og så kan man så gå videre ned og over i det næste hul. Og igen lave en. Sådan, og så gå videre med at lave 4. Nu er den underste stykke syet på, og det øverste stykke, den øverste knap er syet på her. Og det er klart, før sagde jeg det der med, at det var pænt, at man havde de samme antal sting rundt. Og det er jo selvfølgelig, siger sig selv også, at afhængig af knapstørrelse, afhænger det selvfølgelig af, hvor mange gange man ligesom går ned det samme sted. Men det, der simpelthen er vigtigt, det er, at trådene ligger lige så fint op ad hinanden, nærmest som perler på en snor, så det ligger, trådene ligger nede i bunden. Som sagt, så det her, det er jo det nederste, det her, det er det øverste, så det vil sige, hvis man ligesom forestiller sig, at denne her bliver bukket rundt og bliver knappet over her, så at det stykke, der ligger her, det er faktisk forstykket på jakken. Og det, der ligger herinde, det er faktisk belægningen. Og det vil sige, når man sidder og syr denne her knapdel på, så skal man jo være meget påpasselig med, at man ikke går ind og rammer inde i forstykket. For så vil man jo se alle stingene ude på retsiden af jakken. Det betyder så, at de her 2 lag, de jo faktisk ligger løst i forhold til hinanden. Så det vil sige, når du lukker, eller man lukker sin jakke og åbner den igen, så vil det her ligge og bevæge sig i forhold til hinanden, og det ser jo ikke pænt ud. Så det man kunne gøre som en dekoration, fordi man ligesom skal have samlet de 2 lag, det var man kunne vælge at sige, så kommer man simpelthen ud herude og syr et kryds for eksempel, og det vil sige, hvis man så har sin jakke, så vil der ligge måske 3-4 kryds ned i forstykket som en dekoration. Og det vil sige, der gør man så sådan, at man får gjort den færdig herinde, så man har alle sine sting. Sådan. Der, og så skal jeg ud på retsiden. Herude. Der. Og så skal jeg ned og ramme. Skal jeg lige have fat på den, så jeg kan se, hvor jeg er.
dernede for eksempel, så får jeg et kryds, der ligger her. Sådan, og lige stramme lidt til. Og så går jeg lige ned igen, lige 1 millimeter fra, så når jeg ikke trækker tråden med ud igen. Så ligger den her. Sådan. Og herover igen, hvor jeg var før. Nu har jeg næsten lavet hele krydset. Jeg mangler lige den sidste sting her. Så går jeg over her. Sådan, og så kan man se, så har jeg et lille kryds her, som en dekoration. Og så er jeg herover igen. Og så kan jeg simpelthen få lukket min tråd af her. Og klippe den af. Sådan. Så ligger den lige så fint der. Og kan lukke her, sådan. Og man har krydset. Jeg kan godt se, hvis nu man har for eksempel 4 knapper, så får man simpelthen 4 krydser ned foran. Man kan se herover, hvis nu man ikke havde passet på, så ville man have fået en bagside, der så sådan her ud. Og den bagside ville så have ligget her på forsiden. Jeg har valgt at bruge sådan en fin knaphuls silke at sy med. Og det er simpelthen fordi, at det er en stærk tråd. Den krøller ikke, den ruller ikke, når man sidder og syr. Og så synes jeg, at en knaphulssilke er en smuk tråd, som har et flot glans, når man syr med den. Man kunne godt have valgt at have vokset tråden, hvis man bedst kan lide at arbejde med det. Så her er den. Jeg vil lige slutte af med at sige, at vi har haft gæster i værkstedet her til sidst, og det er ikke løver. Det er Arthur, en fransk bulldog, som har pustet og stønnet og drukket lidt vand. Så hvis I undrer jer over det, så er det bare ham, der har været på besøg.